Værsgo. I har været to om at lave det her billede, Jonna. Ja, til at begynde med, da jeg startede med at lave mit billboard her, der var vi to. Jeg havde en assistent med de tre første dage af processen. En god veninde, jeg har, det hedder Anne Hvide Nikolajsen. Og det kom så af, at da jeg blev udvalgt til at være med i det her projekt, så snakkede jeg med hende om det, og så sagde hun, det lyder fantastisk. Må jeg ikke få lov til at komme og hjælpe og prøve at arbejde i så stort et format? Fordi formatet, det er faktisk næsten 4x4 meter. Og Anne, hun er illustrator og arbejder i A3 og A4 og sådan noget. Så derfor var det utroligt spændende for hende at prøve at arbejde anderledes. Og så efter nogle dage, så sagde hun pænt tak og farvel. Ja, så tog hun hjem. Det var aftalen, var, at hun skulle være her i 3 dage, og så ligesom også hjælpe mig med at få sådan grundelementerne lagt fast, og så tog hun videre. Og så har jeg selv arbejdet videre med det. Og jeg kan også kort fortælle, at min proces startede faktisk for 2 måneder siden i atelieret, hvor jeg arbejder jo primært med model, når jeg laver malerier. Så for 2 måneder siden, der indkøbte jeg en jordbærkage, som stod hjemme i atelieret, som jeg så lavede en skitse ud fra, men en målfast skitse. Det vil sige, at jeg kunne tage min skitse med herover og så skalere den op til 4x4 meter og tegne op i hånden og ligesom begynde at arbejde med det som et maleri med mange forskellige lag i. Men er det sådan en lidt speciel proces, for det står altså ude i sol og regn og sådan noget der. Ja. Hvilken indflydelse har det haft på din proces eller dit arbejde? Jamen, der er mange elementer, der er spillet ind. Det positive har været, at det har været altså, et fantastisk atelier at stå i sådan under åben himmel og ned til Søndersø her i Viborg. Meget sådan smukt og idylligt sted, som har egentlig været meget inspirerende. Og det der med at stå ude i det fri og være så meget ude, jeg har jo sovet meget lidt, og så det har været nogle lange arbejdsdage. Sådan det negative ved det, eller udfordringerne kan man sige, har været, at det har regnet, ikke? Og så er det om at holde inde med at male, og jeg havde en præsending, jeg kunne sætte ud over, og så videre. Men du skulle også op på et stillads, ikke? Ja, jo. Det er jo sådan et stort billede, som også er hævet næsten en meter fra jorden. Så jeg skulle op på et stillads for at nå helt op og nå rundt på det og sådan noget. Og der har jeg fået arbejdet lidt med min højdeskræk. Okay. Men det blev meget bedre. Jeg blev meget tryg ved det, og synes, altså det har bare været helt vildt sjovt. Det har været fantastisk at arbejde så stort privat. Og nu er billedet færdigt, og du står og ser på det. Og hvad siger du så? Jamen, så siger jeg siger sommertid. Ja. Det er det, værket hedder. Ja. Det er simpelthen titlen. Ja. Og det... Og du, hele processen er forløbet, som du gerne vil have det. Ja, altså det har været sjovt og interessant for mig at arbejde med den her skitse, fordi det har jeg ikke gjort tidligere. Nej. Og det, der egentlig er sket med skitsen, det er, at nogle ting har jeg måttet udelade, fordi at formatet er så stort, og fordi det også gerne skal kunne ses på de der 15-20 meters afstand. Ja. Så det har været rigtig spændende for mig at prøve det af. Jeg kan mærke, det er ikke sidste gang heller, altså, at jeg vil prøve at arbejde med skitser på den måde. Okay. Tak skal du have. Selv tak.